Rigtig mange spørger til, hvordan jeg laver mine krøller, og det her det er faktisk hemmeligheden. Det her lille fine diva-jern, der er arganoil i, det gør, at det er skånsomt mod håret, hvis man krøller tit. Og så er det bare så nemt. Hvis jeg vil krølle, så sætter jeg det bare i stikkontakten, og så er det varmet op for 30 sekunder. Det vil sige, at det er nemt og hurtigt at bruge. Og så er det skånsomt, og så vejer det ingenting. Hemmeligheden bag, hvordan krøllerne ser ud, der jeg tager en tørt hår, så tager jeg jernet, og så tvinder jeg det rundt om jernet. Det giver det sådan lidt mere råt look. Og slipper. Tager en ny tot. Og det må gerne være forskellige størrelser på håret. Lidt tykt og tynde totter. Tvinder rundt. Og slipper. Udover det, så er det tykt for neden og smalt for uden. Og det gør egentlig også, at krøllerne får sådan et mere naturligt look. Og så må man godt sådan rode lidt op i det bagefter. Jeg har fået mulighed for at sælge de her jern til 2,99 på webshoppen. Så der kan man gå ind og shoppe dem. Nemme og hurtige at bruge. Og så får man altså de her lidt mere afslappede og rå krøller.